viser, hvem som bestemmer, Anna. Ikke også? Hurtigt. Ja. Skal ringe af. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja, det er smukt. Ja, det er rigtigt. Ja. Og der er albuer! Ja. Få crucifixen! Ja, den er der, baby. Ja, det. Anna, pas på, hun ikke sniger om bag dig. Ja, få crucifixen, hvis du kan. Pas på, hun ikke er fat i hovedet. Læg tungt. Der er masser af tid. Anna, tag hendes anden arm og stik ned mellem dine ben og hold den der. Ikke noget mellem benene, Anna. Du kan det her så godt, det du gør hver dag. Præcis, så læg Ja, så er det elbow time, Anna. Du skal vælge dem med omhu, de skal være tunge. Ikke også? Hun kommer ud. Ja, nej, hun tager ryggen. Pas på bagdøren, Anna. Pas på bagdøren. Igen. Bliv ved. Du har 4 minutter tilbage. Ja, bliv ved, ellers stopper det i den, Anna. Anna, pas på ryggen. Du må ikke give ryggen. God kontrol, Anna. Anna, skift hoften. Ja, præcis. Vend dig ind i hende, Anna. Anna, skift hofte. Men høften, så ud på ryggen. Ja, tag ryggen på hende. Tag ryggen, Anna. Tag ryggen på hende. Hør, hvad jeg siger, pige. Anna, hop op. Ja. Ja, det er rigtigt. Anna, stræk en ben ud. Ja. Stræk en ud, ja. Og bagom med hende. Kast hende bort. Ja, sådan, ja. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt, Anna. Så er du ryggen på hende nu. Så er det nu. Hent albuerne. Sådan. Yes. Nej, hun kommer at stoppe det bagkøbet. Hun slår i bagkøbet. 3 or 4 hours. Anna, samma sak igen. Okay. Anna, du er på udebane, ikke også? Så pas på, at de ikke laver noget i funny business. Anna, hvis du ender der igen, så er det hus og mamma. Ja. Du ved, hvad jeg snakker om. Hvad? Ej, hvor? Hvor she started? Amen. Ej, læg. Okay. Kør. No, sorry. Og så jabber til, hun er træt. Ja, hooket er der. Læg højre ned og hop hooket ind. Pas på knæet, Anna. Hun er stadig farlig. Ja. Hem. Kom igen. Ja, kan du mount direkte? Tunge hofter, Anna. Tunge hofter. Præcis som Hemma. Hun kommer ikke ud derifrån. Ja, så kan du fange benet igen. Ja, så kører du albuen igen. Det er smukt, det der. Pas på, du ikke rammer baghovedet. Og agter bagkøbet bare. Der er gode 2 minutter tilbage, Anna. Der er plads til mount, Anna. Kan du mounte, pige, så gør du det. Bra tyngd, Anna. Se om du kan få mountet, hvis du vil det. Ja, så drop albuen der, det er rigtigt. Ja, der er det åbent. Går den åbent? Der er den åbent, så passer. Knee-slide forbi. Ja, pas på armen. Ja, der er ikke noget der. Passer den anden vej rundt om så. Ja, det er rigtigt. Låt hende komme op. Ja, det er rigtigt. Nej. Anna, så lad hende komme op og stå. Anna. Hun tør ikke stå med dig. Lad albuen derfra. Du har 1,5 minut, Anna. Lad albuen komme henover, der, ja. Og igen henover, head positioning og drop albuer. Og igen. Så den venstre albue, vi har lavet derhjemme. Ja. Frame. Ja. Pas på hovedet dernede. Anna, head positioning derinde, og så drop albuerne. Ja, det er smukt, ja. Du har 1 minut tilbage. Ja, så vind den ind i hegnet. Nej, ja. Anna, bryd clinchen. 45 sekunder. Du kan få mountet, og du sparker fra på hegnet lige om lidt. Anna, mounten er der. Det er rigtigt. Pas på ham her. Se om du kan passere. Okay, fint nok. Ja.
Er det rigtig hårdt? Ja, det er fint. Så skub af, og så albu i hovedet på hende der, Anna. Godt halvt minut. Rape truck hamburger. Ja, det er fint, det er fint. Pas på, du ikke opkigger dig. Låt hende komme op, låt hende komme op. Lad hende komme op igen. Lad hende komme op og stå, Anna. Pas på, hun ikke opkigger dig. Nej, pas på, du ikke hopper med. Jeg ved ikke, hvad du tænker på. Du skal have fat i benen. Du skal passe på, hun ikke opkigger. Ja. Pas på rammen der. Låt henne komma upp, Anna. Anna, du kan låta henne komma upp. And off round number 1. Anna, du behøver ikke clinche hende, hvis du står op mod hegnet med hende. Hop ud og slå hende derfra. Bare hold afstanden. Round number 2. Ja, let og fint på benene, ikke stivbenet. Sådan, ja. Ud på vinklerne, hvis du kan. Ikke lad hende komme fremad. Hun vil sparke med venstre, ja, eller højre. Se, hun går lavet op. Hop med jabbet, Anna. Jab. Små bevægelser, rytme på hovedet. Jabba in och ut. Ja. Prøv at slå indtonet lige ned gennem midten. Rytme. Ja. Få gang i dit jab, Anna. Stopper med headpositioning derinde. Hun må ikke kaste dig med judoen. Anna, hånd på hoften og på hovedet. Ligesom med Delaney. Sänk höften. Ja, lavere med hoften. Headpositioning, så albuer og knæner. Sänk. Og igen. Ja, nu er den der. Så arbejder nu med knæene. Knä. Der, nu. Pas på, du ikke kaster dig. Akta så att du kastar. Hænderne op, Anna. Ja, stille og roligt. Anna, op og tæerne, flytter lidt væk. Få gang i skuldrene igen. Ja, der var ikke noget der. Rör huvudet. Fram och tillbaka. Små bevægelser, jabbet, husk det. Nu er du træt, så er det med lige slag, vi arbejder med. Prøv at gå ind på siden. Ja. Du må gerne kaste dig, Anna. Få hooket med. Kom igen, Anna. Hon rör sig. Jab til kroppen. Sprog. Ja. Smukt, Anna. Helt ud. Handfight derinde. Ja. Albuen længere ned, Anna. Albuen længere ned. Der. Du har 3,5 minut. Ja, fremad, lidt tættere på. Du står med knæene og sparken, Anna. Små bevægelser. Anna, du kan ramme med krydshug. Ja, man kan stå i krydset. Små bevægelser, forsøg at komme på ydersiden. Anna, krydshug og følge op. Og 3. Den er der nu. Ja. Bliv ved, Anna. Bliv ved med at slå hende der. Uppercutten er der også albuen. Valentin. Ja, den der. Flere gange. Og så igen, og højre henover. Højre albu henover, du dominerer. Ja. Hun er træt, Anna. Hun er mere træt, end du er. Skal jeg ringe af? Ja. Små bevægelser. Ikke hundesvømning. Let og fint, Anna. Let og fint. Er det rigtigt? Jabbet, pige. Kom med jabbet. Pop. Ja, det er jeg. Och överhand. Og så krydshugget. Overhånden er der der. Overhand. Kom igen. 2,5. Overhånden er der også. Ja, det er fint. Smukt. Han er overhånden er der, pige. Overhånd. Anna, ja. Jab. Det er fint. Du ser godt ud. Ja. Smukt, Anna. Overhånden nu. Ja, det er fint, Anna. Så knæ til benene. Jeg får ned der. Venstre. Så trækker du hende bagover, Anna. Ja, det er nice, det der. 2 minutter. Tryck upp huvudet med halsen. Sådan, frame up. Akta kastet. Du kan se, bare kaste dig, Anna. Pas på hoften.
Lågt med høften. Lågt. Ja. Så i maven. Kan du komme op med det samme? Så er det maven, der er åben. Sådan. Det er rigtigt. Fjern hendes hånd. Ja, det er rigtigt. Bliv ved. Sådan. Der sidder du tungt, når du kommer op, Anna. Tungt og højt. Ja. Sådan. Yes. Ja. Der går hun. Godt. Hør, hvad jeg siger nu. God base. Ja, og så arbejder du med albuerne og slagene nu. Husk ikke fra 12 til 6, rejs det hende op. Ja. Slå. Ja, så slå. Hent dem. Der. Op igen. Armbånd, Anna. Så tag den. Armbånd, tag armen. Så crack lortet. Ja, slå i det ud. Så slå. Du har træning, eller hun har træning. Du har god plads. Ja, det er fint. Ja. Du har gode arme. Du kan tage armen. Anna, du har bræk hendes arm, Anna. Bræk hendes arm. Yes. Woo!